Nej, så der ikke engang hævde det, altså. Nå, mit navn er Frederik, og jeg bor i denne kedelige verden, som hedder... Verden. Jeg bor her, og helt alene faktisk, udover min hund, som jeg desværre blev nødt til at spise, da jeg ikke havde noget mad. Hele jorden blev smittet af en eller anden ubehagelig infektion, der gør dem til klamme, slimede monstre. Heldigvis er jeg ikke blevet smittet endnu, men man ved jo aldrig. Men jeg kan godt måske godt tænke sig at have lidt godt over. Jeg vil gerne godt tænke mig at fortælle om min dag, og hvad jeg laver på en dag. Først så vågner jeg. Så går jeg i bad. Så børster jeg tænder. Spiser jeg morgenmad. Det er noget synd, der ikke er nogen mælk. Spiller med computer. Men fuck, der er ikke engang nogen online, mand! Prøv at se noget fjernsyn i stedet for. Der er ikke noget fjernsyn nu. Så går jeg rundt ud i haven. Ja, det gjorde lidt ondt, faktisk. Spiller noget mere computer. Det er kedeligt. Så ser jeg noget mere fjernsyn. Og så går jeg i seng. Nå ja. Zombie time! Nå, Bob, det ser jeg. Nå. Der er sgu ikke flere tilbage.